aften med 12-årige Susanne og 14-årige Pernille, også kaldet Super Sisters fra Sønderjylland. I hele taget er en uge, hvor der er blevet talt en hel del slanger. Jeg sludrede hyggeligt med Elga Olga. Ja, Emma, jeg er økonomer herude. Nå, hej ja. Med dig. Goddag. Hey, jeg har altid set sådan op til dem, men... Ja, men da vi ikke har ret meget tid her i dag, vil vi skynde os lidt og hoppe over i Bodil Kat med de sidste nye sladder. Og Emma, hende med alle dolmerne fra elevatoren, ven. Men se mig engang, Bodil. Hvad synes du om præstens handel med Janne? Synes du, han gjorde det rigtige, ven? Ja, jeg kan godt fortælle dig, for lige da jeg var til party hos Janni, der kom hun hen til mig og sagde, Bodil, jeg har vist skiftet mig for tidligt. Undskyld, undskyld, hvis jeg lige afbryder her, min lille ven. Men vil du dermed mene, at Janni er gået hen og blevet lidt småljul på præsten, ven? Ja, Emma, det er lige akkurat, hvad jeg mener. Ja, vi har en sang her i dagens anledning. Det er en sang, som hedder Tilbage til elevatoren, venner.